August går hen i parken. Hvor skal vi starte henne? Ja. Ja. En stor pakke, hva'? Den er fra mor, hva'? Det skal jeg så. Ja. Den er fra mor, hva'? Gud, hvad er det? Ej, Nej, kan du se, det er en cykel, som står på hovedet? Nej, kan du se, det er en cykel? Nej. Nej, hvor er det spændende. Nej, hvor er det spændende. Nej. Ej, til August. Så kan du lige tage papiret af. Hey. Nej, hvor er det flot. Hvad er det, du har fået, August? Er det fars cykel? Nej, det er Augusts cykel. Nu er det Augusts cykel. August har fået en cykel. Ej. Ja, der er kun 2 hjul på den her. Ja, det er ikke nogen, man skal løbe jo. Det er sådan Hey, hvor er det flot.